Nu skal det handle om kvaliteten af den bas, vi hører i vores højttalere. Men først skal vi en tur i musikkens verden. Vi skal til Australien. Vi skal gennem matematikken og fysikkens verden for til sidst at havne hjemme i din egen stue med musikken og altså det, som det hele handler om. Jeg hedder Ole Vithøft, og jeg kommer fra System Audio. Vores menneskelige ører kan høre toner, der spænder over 10 oktaver. De første 3-4 af dem er det, vi almindeligvis kalder for bas, og den gengives altså af instrumenter som basgitaren, stortrummen, keyboardet, kontrabassen og lignende store instrumenter. Bassen er musikkens fundament. Det er bassen, der gør, at vi kan følge rytmen i musikken. Det er bassen, der gør, at vi kan danse. Det er bassen, der er en stor del af musikkens udtryk. Voldsomheden i musikken, det fine i musikken, ligger alt sammen i basområdet. De fleste artister har deres helt eget udtryk, når det kommer til bas. De arbejder bevidst og koncentreret med, hvordan stortrummen skal ligge i lydbilledet, hvor voldsom keyboardet skal være, hvor fremtrædende basgitaren skal ligge i lyden. Og som musikelsker er det jo netop lige præcis det, vi gerne vil høre, altså det, artisten har skabt til os. I højtaleren skabes bassen i et samarbejde mellem højtalerens kabinet og bashøjtaleren. Og det er netop bashøjtaleren, der er genstanden for min video i dag. Alle verdens bashøjtalere er i udgangspunktet skabt ens. Det betyder, at de har en magnet. I magneten sidder en spole, og når musiksignalet løber igennem spolen, får den en membran til at bevæge sig og skabe lyd. I 1971 kommer der to australier på banen og ændrer fuldstændig opfattelsen af det her system. Neville Teal og Richard Small kommer frem med at sige, det er simpelthen nødt til at have en betydning for lyden, hvor stor højtalerens magnet er. Magneten er højtalerens motor. Størrelsen er simpelthen nødt til at betyde noget. Det er nødt til at betyde noget, hvordan spolen er udformet. Membranens vægt og ophænges eftergivenhed er simpelthen nødt til at have en indflydelse på lyden. Og sammen skabte de det, man kalder Teale-Small-parametre. Teale-Small-parametrene er noget voldsomt avanceret matematik, som du kan se her, men det sætter altså højtalerkonstruktører i stand til at bygge og designe højtalerne, sådan så man kan få den basgengivelse og den kvalitet i bassen frem i højtaleren, som man ønsker sig. Det vi har lært af Teale og Small, det er først og fremmest at bygge meget bedre højtalere, men også at selvom bashøjtalere måske ligner hinanden set udefra, så kan de være meget, meget forskellige, når det handler om lyden. Teale Small har også lært os, at når det handler om kvaliteten af højtalerens basgengivelse, så er højtaleren et kompromis. Jeg har tegnet en lidt forenklet model af Teale Smalls lærdom her, som fortæller os, at vi skal balancere tre elementer imellem hinanden, når vi designer højtalerens basgengivelse. Den ene er højtalerens evne til at gengive den dybe bas og altså alle de oktaver, vi kan høre i basområdet. Den anden er højtalerens hurtighed, og den tredje er højtalerens følsomhed, og altså hvor meget af forstærkerens effekt, den formår at omsætte til lyd. I den perfekte verden vil man jo gerne have alt af alting, men når man designer en bashøjtaler, når man designer højtalerens basgengivelse, skal man altså balancere dybbasegenskaberne med hurtighed og med højtalerens følsomhed. Højtaleren er et kompromis. Der er med andre ord virkelig stor forskel på bassen i højtalere. Der er forskel på, hvor klart stortrummen står frem i lyden, hvordan basgitaren lyder, hvordan keyboardet lyder, hvordan musikken bæres frem, hvor levende og engagerende den er at lytte på. For at det ikke skal være løgn, er der kommet nye ting inden for det her område.
folk som Knud Torborg, der i øvrigt er Martin Torborgs far, Carsten Tinggaard, Claus Futrup og andre har fundet ud af, at de to australiere og deres store matematiske model faktisk ikke fik det hele med. Australierne er nemlig gået ud fra, at vi ikke spiller særlig højt. Det har danskerne nu taget højde for i en udvidet Tillis målparameter, som altså gør, at vi nu endnu bedre kan beregne og simulere og forme på højtalerens baskindgivelse. De her ting har vi taget hånd om i vores branche ved at gøre ingenting. Der findes ingen måde, du kan finde informationer om kvaliteten af højtalerens baskindgivelse. Du kan ikke se nogen steder på nogen specifikationer, hvordan højtaleren gengiver bassen. Det eneste, du kan gøre, det er at tage ud og opleve højtalere med dine egne ører, sammenligne lyden, høre det samme stykke musik igen og igen og finde ud af, hvad lyder bedst. Har du spørgsmål eller kommentarer til det her, er du velkommen til at skrive i feltet nedenunder. Og indtil da, husk altid at bruge dine ører.